Det kan jeg lige gøre det her, så jeg har styr på. Kom nu! Så drenge! Ja, kigge! Kom nu! Kom så med! Hun ser nu meget til Brian Lilleforst, lige efter Janne Kultoft Hansen, og så Nikolaj Hågaard. Ser ud til, at det skal være lokal sejr. Det skal være Brian Lille her fra Skive. Foran Janne Kultoft Hansen og Nikolaj Hågaard. Det var rigtigt. Det var smart. Ja, det var okay. Det var smart. Det skal han have. Det kan godt nå det gælde. Til mester Kim Petersen. Og Kim, har det betydet noget for dig, at DM her er blevet rykket en lille uge og ikke blev afholdt, eller ikke blev kørt sidste søndag? Og det synes jeg fik nogle nye cykler i slutningen af december, som jeg skal til at samle. Jeg har fået 6 dage mere, hvor jeg er kende i. Det synes jeg er positivt i hvert fald for mig. Jeg havde lidt travlt i sidste uge med at få samlet den, og prøve med, så jeg har fået meget mere ro på. Jeg har ikke nødt at pille så meget ind i den her uge her. Det vil sige, at det faktisk kun er en fordel for dig, at DM bliver kørt i dag. Ja, det er det. Så er det også betydeligt bedre der. Det har det også en påvirkning af positivt og negativt næste uge. Og så videre. Hvor står du egentlig henne i dag? Det er et godt spørgsmål, og det vil jeg faktisk ikke selv. Det går meget svingende i år. Jeg fik første anden mål fra Vækstborg, og så siden så er det kørt lidt op og ned med nogle gode resultater, og samtidig også nogle resultater, jeg prøver at kende lidt. Hvad er målet i dag? Går du efter at blive dansk mester, eller en medalje, eller hvad går han skændelig efter i dag? Ja, min sæson, der havde jeg som mål, at jeg skulle have en medalje, og det har jeg stadigvæk. Jeg har måske skruet forventningerne lidt op, eftersom jeg havde det første løb hjemme, og også har kørt godt i udlandet. Og i en klasse, hvor der følger dansk mester trikot med. Kører altså en vindertid med 41 minutter og 4 sekunder. På andenpladsen i junior, der har vi Janne Kultoft Hansen fra Tønder. Vi skal lige have de sidste pointer til Brian Lille. Og lad os så få Jan over på stammen. Altså, de tre på skamlen her i juniorklassen, dansk mester Brian Lille fra Skive, nummer 2 og sølvmedalje til Janne Kultoft Hansen fra Tønder, og nummer 3, Nikolaj Hågaard fra Viborg.
Og det ser så ud til, at vi først skal og i sådan lidt DM, der er der jo en seedningsrækkefølge. Umiddelbart værste konkurrent. Og så tror jeg, der er indtil flere rytterne, der er lidt nervøse over tilstedeværelsen af OL-deltageren i mountainbike, Christian Poulsen. Han er med i dag. Så vidt jeg husker, så sidst han kørte DM i cykelcross, så var det i sololøb, hvor han gik tidligt med en række bagskifter. 3, 2, 1, og værsgo at køre. Det danske mesterskab 2005 på eliterytter er sat i gang. Og vi ser altså præcis som forventet hårdt kamp om at komme bedst muligt ud af starten. Carsten Schäfer for at løse farven. Skarpt efterfulgt af Kim Petersen, Tommy Nielsen, Christian Poulsen, Anders Klinkby og Joachim Parbo, altså favoritterne i front fra start. Jeg tænkte, jeg ville fandme af, da jeg ville have beskidt sko. Nu også Joachim Parbo på løbsretningen. Og så 2 omgange resterer der for Joachim. Joachim, vi er ved at gå i stå. Jeg er helt sikker på, at Joachim Parbo er en lille smule træt af at vinde bronzemedalje. Ikke fordi han ikke også gerne vil have bronzemedalje med hjem i dag, men får han muligheden for at som begynder rigtig at få sat fart i cyklen. Nu har vi de 2 førende inde på stadionområdet. Der bliver ringet med klokken. De skal ud på sidste omgang. Kim Petersen forrest, lige på hans hjul Tommy Nielsen. Det er nu, det hele skal afgøres. Cirka 1 minut efter Joachim Parbo på bronzepladsen. Altså lige med 5 meter, det kan blive afgørende. Først rundt i søgepanel, det er vigtigt. Og det ser ud til, at Kim Petersen kører hjem på vej med sin anden mesterskab i træk. 3 i alt, så er vi lige rytter.
havde altså næse for det rette tidspunkt, havde kræfterne til sidst. Det er meget, meget spændende mesterskab, som Tom Jensen helt klart har stor andel i, og sætter sig altså en meget flot sølvmedalje.